Hej, jeg hedder Anton. Og det gør jeg ikke! Du har fundet ind på en video, der er så awesome, du ikke selv kan tro det. Kan jeg ikke? Nej, du kan ej. Nå. Lad os komme i gang. Okay, Og bare se lige ved det, mit navn er Oscar. ja, den der hedder Oscar. Okay, Ja, den der. Først så har vi simpelthen valgt, at vi starter med en lille creme brûlée. Vi går ind og hugger noget træ. det er det samme som creme brulee. Der er noget træ herhenne. Ja, der er også noget herhen af. Hvor? Hvem kommer først? Kom så, kom så, Hvor kom fanden går så. du hen? Jeg skal over til den her skov lige herovre. Et hastræ. Anton, der er ikke noget ved et hastræ. Det er dine hastræ. Så jeg kalder det et hastræ. Okay, du kalder det bare for hastræ. Og det får man kun stiks ud af, som vidt jeg kan huske, så det gider vi ikke. Og man får ikke kun stik af det, men man får sådan noget et træ, som overhovedet ikke er noget værd. Ja. Yeah. Sådan. Here we go. Yes. Yeah. Hvor fanden er du henne, Anton? Jeg hugger i et træ hele dagen lang. La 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 la. Oscar, hvor er du henne? Selv? Det er ikke. Er du gået forbi 2 hastræer? Nej. Jeg er faktisk lige ved det ene af dem. Altså det første, eller? Ja. Så står jeg på vej og hugger mig op i et træ. Du kan ikke undgå at se mig. Nå ja, jeg er kamufleret. Han kan altid ikke se mig. Jeg kan Nej. Gå væk med dig. Hvorfor gør du det i sådan et træ der? Hvorfor tror du? Det er et træ. Jeg skal bruge træ. Ergo. Nå, det var bare, hvis du skulle bruge den træ til bygning, så. Og ergo, Oscar. Okay, ergo. Ja, okay. I skal lige vide, jeg er den eneste i hele verden, der kan slutte en sætning kun med ergo. Han tror selv, han kan, men han kan ikke. Jeg kan godt. Du må ikke. Det lyder da okay, så jeg kan godt. Nej, det Jo. lyder overhovedet ikke godt. Det lyder rigtig godt. Jeg kan spille jazz. Kan jeg spille jazz? Ja, Nej, det kan jeg godt. med min hund. Det er en hund. Ja, og min Tillykke. kat. Det er min kat. Og mit æsel. Har vi nu fået et æsel? Ja, det har vi. Okay. Men ja, vi har også fået en hvid ged. En Og hvid gæt, ged. ja, og gæt, hvad den hedder. Mitzi. Nej. Vi har kaldt den for Egon. Det er fandme ikke i orden. Den skal hedde Mitzi. En hvid ged skal hedde Mitzi. Mm-mm. Jo, Nej, det er fandme rigtigt. nej. Har du overhovedet husket at starte timeren, Anton? Timeren, hvad fuck mener du? Vi spiller bare. Ja, hvor lang video kan du ligesom lægge ud? Ja, når jeg starter videoen, vi kan godt lige tage sådan en lille smule tid. Det kan sgu godt tage en smule tid. Men alligevel så vil det være en god idé at lige have en idé om, om vi kommer noget 20 minutter ind, eller Åh. 20 minutter. Ej, altså, jeg ved nok, hvor langt vi nåede. Vi nåede omkring, Halvanden time. nej, vi nåede omkring 5 minutter. Jeg tænkte også, men bare på et eller andet tidspunkt, der har vi sikkert glemt, hvor langt vi ser. Så, det var et træ. Prøv lige at se Får her. får du også de her ting udenom med? Altså du ved, de her kæmpe store blade, der bare stikker ud fra de her træer der. Ja. Nå, for det gør jeg ikke. Så må vi gøre det, når vi får et flyvering eller en jetpack, eller hvad vi sådan vælger at lave. Så skal vi hugge toppen af træerne ned. Nå, så hugger vi lige ned her, så er plads til at bygge en eller anden kæmpe Du. ting. Fighter high. Anton? Og så prøv at vent. Okay. Nu afspiller jeg noget musik til Fight Very Hard. Sådan der. Very hard. Så kan vi kæmpe. Nej, den sprang i luften. Anton? Shh, musikken er ikke færdig.
very hard. Anton. Det skal til. Musik. Okay, der slutter musikken så. Satans. Ja, musikken den tager altså også pænt lang tid, Anton. Nej. Det er bare, det er musikken, fordi at jeg slås, og så skal der musik på, for at gøre det mere interessant. Jeg er snart ved at være færdig med min Your what? axe. Your what? Min axe. Nå, Min akse. min akse. Nej, jeg... Oscar, Hvad? du gætter aldrig nogensinde, hvor meget liv jeg har. 2. Nej, Hvor meget? et halvt. Pis. Jeg er tæt på. Men stadigvæk så langt fra. Ellers det hedder ikke liv. Fordi at man har jo kun et liv. Nej. Nej, det er sgu da totalt urealistisk at dø nu. Altså, man tager sgu da 20 liv. 10 hjerter, ikke også? Altså, alle skal man have 10 Hop. hjerter. Hold se, man. Jeg kan bare svæve langsomt nedad. Kan Kan du komme det? her. Altså, hvordan kan du svæve langsomt ned? Ej, det er ikke i orden, det der. Respawn. Prøv at se et år som et spawnsted. Congratulations. Okay. Okay, Anton. Mhm. Jeg begynder lige at komme hen til huset. Bare skrive skråstrækken spawn. Okay, skråstrækken spawn. Så, jeg har lavet sådan, og så nu har vi et hus. Sådan, så har jeg skrevet skråstrækken spawn. Håber, der ikke var nogen stavefejl. Nå, undskyld. Ja. Har vi ikke den command på? Hvad for en? Den der, den her, jeg skrev den. Bare med et punktum foran. Anton. Nå, Den command findes overhovedet ikke. Jeg jo, den sparker gør. jo... Jeg har lige opfundet den. Hvad fuck er det? Hvad fuck er det? Er det jord? Det er jord. Hey Anton, Det er jord. jeg tror på et tidspunkt, hvis jeg nu skal få det der, så man kan lave plugins, ikke? Så vil jeg lave sådan en, sådan, når man skriver et eller andet bestemt, ikke? Nu ved jeg ikke, hvad det skal være. Så skriver den ud til alle. I'm a little girl who wants rain, eller who loves rainbows. Hvorfor? Fordi der er også en plugin, der gør, at hvis man skriver et forkert, eller hvis man skriver et bandord, så står der automatisk i chatten, I love rainbows. Der er også den her. Den er fucking nice. Håber I alle sammen kender den. Se, ja, awesome. Hvad var det, den gjorde? Prøv at skrive. Hvad? Er det penge? Ja. Kan du godt se, der står pong? Nej, Ah, jeg havde bare gættet, der var penge på, når du sagde, den var så fucking awesome. det er verdens mest fucking awesome command. Jeg aner ikke engang, hvad den gør. Det skal bare punk. Så ikke en effektiv command, det må jeg sige. Anton, Mm. hvis du gider at grave det her lidt mere indad, ikke? Ligner det, eller hvad? Jeg kan se sådan nogle løsglemt en gang imellem. Jeg begynder lige at lave nogle stiger, okay? Nej. Jo. Hvad fuck skal du få sige til? Ja, hvis vi skal lave sådan en vej op, ikke? Nå. Må jeg godt få lov til det, eller? Ja. Fik du mit træ? Nej, Oscar. Jeg har alligevel noget, bare roligt. Men du burde også have fået det. Det har jeg. Pis. Jeg har masser af træ nu. Jeg har lige fået lavet 26 bone meal. Hvor mange skeletter har du dræbt, Anton? Det er gas! Jeg har kun 9. Hey, vil du se noget pisse sejt noget, Oscar? Ja. Så jeg har lige placeret en chest, fordi jeg kunne. Fedt. Og hvis man er mere gangster, så laver man lige en mere. Og jeg er jo gangster. Se, så laver man lige en chest mere. Anton? Done. Hvorfor åbner en chesten? Jeg dobbeltklikker ikke. De her ting gider vi ikke have. Jeg vil lige hjælpe mig med at hugge det sidste stykke ind.
Bare fordi den ser lidt fesen ud, hvis den ikke har hugget nok ind. Det skal jeg nok. Den skal hugge så meget herind, så er vi nået det perfekte sted. Ja. Så er vi nået det perfekte sted. Jeg kan ikke hjælpe dig lige nu. Pis. Jeg skal ned og skaffe os nogle senge. I det falske sted. Og se, jeg glemte Fight Very Hard. Okay, afspil nu. Fight very hard. Fight very hard. Bare stop musikken. Jeg kan fucking ikke klare det her pis. Nej, det kan du nemlig ikke. Jeg fatter ikke hvorfor, men jeg nakker alt. Undtagen alt. Nej, jeg nakker faktisk alt. Hvis jeg kunne ramme det, så nakker jeg alt. Men du kan ikke ramme det vel? Løb slalom, hop, attack. Dø. Hvis du så også bare lige kunne ramme ting. Ja, så kan det være helt perfekt. En mine. Kul. It's just mind blown. Og se, det var sådan en ninja-refleks, der lige kom der. Mind blow. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Okay, nu er jeg så ingen tidsfornemmelse. Jeg tror, der er gået 12 minutter. Det tror jeg også. Det synes jeg faktisk var rigtig godt tænkt. At der sikkert var gået 12 minutter. For det er der sikkert ikke. Ha. Base. Anton, vi har allerede spillet i 13 minutter eller sådan noget, og vi er ikke engang atomreaktor endnu. Ej, fuck noget shit, mand. Ja, hvad fanden er det for en game, altså, man kan lige så godt smide det ud, altså, der er jo intet der. Det er jo intet der, altså. Slet intet. Nej. Ej, så mangler jeg et stykke uld. Hvad er det for noget shit-pis? Det er det, der kommer ud af din røv, det er shitpis. Det er det klamt, der er også pis i, men det er shitpis. Shit-pis. Nice. Mind blown. Sådan, altså, så har jeg lavet vores hus heroppe. Det er perfekt. Vores hus var op. Hen ad gangen derhen, og så op ad en stige. Fuck, det er stort. Ej, jeg tror også, det er lidt for stort til os, Oscar. Nå ja, jamen, der skal også være maskiner. Nå ja. Men det er stadig Hvad fuck skal vi så gøre med alt det her rum hernede? Ja. Ved du hvad, skal vi ikke bare sige, at det er vores have, Fair nok. hvor vi dyrker majs, Yes. som smager skide godt jo. Ja. Jeg kan ikke lide majs. Det kan jeg heller ikke. Men fuck, der er mørkt. Nej, der er. Jo, der er. Nej, Jo. nej. Nå. Lad os lige... Ej, så regner det. Ja, selvfølgelig er det. Vi havde faktisk et stykke i testen, så nu har vi nok til 2 senge. Fedt. Jeg kan lige op og sætte dem i vores rum. Ja, Anton, kan du godt lige stå lige præcis der,
Ved det, at Stine er varsom. Stå lige der, jeg står her, eller? Så. Done. Nej, op i toppen. Nå, hvorfor det? For jeg skal ikke se noget. Okay, jeg står... Nu, jeg står derovre på stigen. Sådan. Det. Det var på grund af, at Anton, den der udstue, som jeg snakkede om, ikke? Mm. Det er bare den, jeg lige er i gang med at lave. Okay, nu stopper du lige. Ej, pis! Pis, hvad? Jeg kom til at regne forkert, så nu skal jeg til at gøre det om. Ej. Det er også lidt meget. Jeg var bare kommet til at regne forkert, i hvert fald. Men Okay, vi siger, vi må ikke sætte det til dag. Så vi sætter det til nat. Og det må jeg selvfølgelig ikke, så sætter vi time, night. Anton, jeg hugger lige lidt Og en så tak sover ned. vi. Så godnat, Oscar. Jeg hugger lige en tak ned der, så du bliver måske nødt til at fjerne sengene og bytte Så med et er andet det sted. dag udenfor nu. Anton, du var måske lige ødelægge sengene og sætte dem med et andet sted. Ah, dejlig dag. En god dag at slutte sin første episode på. Vi skal ikke slutte allerede. Jo, det skal Ja, vi. allerede? Nej, et sted. Ja, vi slutter. Fordi vi kan. Nej, det gør jeg før, jo. Men tak fordi I så med, og hvis I faktisk ser, okay, hvis I faktisk så det her. Jeg tror bare, at nogle af jer siger, nå, fed video. Nej, jeg kunne prøve den igen, jeg gider ikke det der. Men, okay, hvis I ser, at den her workbench nu, så skriv ned i comments, jeg for sig. Altså ikke jeg som i Anton for sig, men jeg som i jeg selv. Ja. Okay, Oscar, kom herind. Vi skal lige sige farvel, mens vi kaster vores pickaxes ud i luften. Hvorfor? Bare fordi vi kan. Okay, men jeg har været mine tilbage. Ja, ja. Okay. Yes. 3, 2, 1, nu. Ah, troll, jeg kastede en skovl. Ja, jeg fik den Nej, det er ikke i orden. sammen med din pickaxe. Den må du godt få nu. Nej, ved du hvad? Det er sgu da andet ord for farvel. Vi ses igen. Ja.